Det var vist dig, der vandt. Vildt for den. Godt spillet! Godt spillet, Eivind! Au, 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 au! Kom nu i uden! Øj! Målmand! Ej, det er tynd. En tynd. En tynd før, mand. Det var det, Philip! Ej, det får jeg simpelthen ikke. Sorry. Det var sgu okay, eller? Sådan, Kasper Nørdes! Indkast! Det er da mærkeligt, det er da mærkeligt. Det var ikke sådan, at flyve derud. Øj! Hvad er det for dig? Jeg ved ikke helt om det. Det er Jordan! Ej, Svende. Den er altså ikke sjov derinde. Han går i baglommen. Hvem brændte den? Kør den rundt, så kommer hullerne. Og løb nu i hullerne op foran, og så prøv lige at kigge en gang, inden I tager det ekstra træk der. Spil den, spil den, spil den. Så er det her pissehelt. Ja, det er godt. God bold, Emma. Åh, satan! Videre, videre! Ej, hvorfor skyder han ikke bare første gang? Godt færge! Ja, det er helt rigtigt, Svend Lund. Helt rigtigt. Som det kører.
Det er stjerneskud. Du skal ikke nemt få guldets keeper i første halvleg. Han var nødt ikke i vandet flere gange, men han var nødt til folk, der kom forbi. Men så er den stoppet i vandet. Ej, hvor er det godt lagt. Stærk, mand! Stærk! Salen! Hvad sker der? Nu er der sidste kong, mand! Nu er der en sær ude, hvor han lavede med sin røv. Ej, så vil han ikke. Godt set, færge! Far, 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 far! Ja, da! Hold i orden, Alex! Alex, få se. Der er straffe! Hvor er det dumt, mand! Tak, Patrick! Der er det! Ej, hvor er det godt kommet op! Brønden, du skal bare! Ej! Ej! Sådan der! Sådan! AB, hvor er fejring? Prøv lige at lave fejring igen. Er du gangster, man? Hvad er det hende der? Ja, Boondock. Boondock, ja. Spirit of Santos. Oh! 1, 2, 3. Indlæg der, hvor du skal. Tak.